Sådan der. Nu mangler han bare at græde. Prøv at se, hvor trist han er. Ingen vil til fest hos Ellen. Ingen. Kan man altså godt gå hen og blive rigtig, rigtig ked af, synes jeg. Rigtig ked af. Sammen. Det er den mand, de er her, og velkommen tilbage til endnu et super fedt afsnit Roblox. Oh yeah, baby, i dag skal vi spille Bloxburg. Sidste gang var der flere, der sagde til mig, El, vi har fortalt dig, hvordan du skal gøre det der med restauranten. Og jeg synes, jeg havde læst sådan forskellige ting og sager i kommentarfeltet. Og det var ikke sådan, fordi der var noget, jeg synes, der sprang i øjnene andet, end jeg skulle have det der kasseapparat. Og der var mange forskellige bud. Det er måske også lidt det, der forvirrer mig. Men der er nogen, der har sagt til mig, at nu når jeg har kasseapparatet, så skal jeg bare holde en fest i mit hus, hvilket gør, at der kommer folk ind. Og på den måde kan de så købe noget. Så det, vi skal have gjort. Først skal vi lige sørge for, at vores mand her, han har, hvad han skal bruge. Er der overhovedet lyd på her? Lad os prøve at se. Der er lyd på. Fedder. Jeg håber, vi kan godt høre lidt. Kan vi lige, kælen lige skrue lidt op her? Så er der rent faktisk lidt lyd. Fedt. Nu skal vi sørge for, at vores karakter, han får lidt mad her, fordi han er altså rigtig, rigtig sulten. Hvad kunne han spise? Han kunne spise oatmeal. Heat up. Og det kunne jeg passende gøre i mikroovnen, sådan der, jeg står halvvejs op på køkkenbordet med min fine Converse her. Og det er ikke sådan at kimse af. Det er rigtig fint. Og sådan lidt en aura af hørm ude for armhuleren her. Det må være ham pingvinen, der har pøllet lidt der. Jeg ved det ikke. Place oatmeal. Vi placerer det her. Og så interagerer vi med den og trykker eat. Det kan vi altså godt lide. Så spiser vi bare max af det her. Det var så ikke helt... Jeg tror, vi skal have en portion mere. Take quick meal. Så tager vi... Hvad kan vi mere lave? Vi kan få mac and cheese. Det gør vi også lige. Så laver vi lige mac and cheese her. Det er altså også rigtig, rigtig fornuftigt stykke måltid, hvis vi sikkert får kreeret her. Jeg står i hvert fald klar til bare at stikke armen ind i mikroovnen og tage den her sådan dejlige skål mac and cheese og tvære den ud i overskægget. Lad os se. Place. Så vælger vi så at eat. Ej, det bliver jeg altså glad for, min ven. Så er vi så heller ikke sult mere. Nu keder vi os bare, og vi lugter rimelig grumt. Det er der jo så ikke så meget at gøre ved. Vi kunne jo hygiejne, der kunne bare bruge toilettet, kan man sige. Så kommer vi af med noget der. Så sidder vi, kan vi lige slukke lyset en gang? Ej, der er ikke noget bedre end lige at sidde og skide i mørket her. For filen der også, prøv at se her, det er bor lækker der. Han er også lidt fræk ham her, min mand, synes jeg. Kan vi skifte, mens vi er her? Lad os prøve at se. Ej, sådan der. Det er altså frækt, man lige kan skifte tøj, mens man sidder på tynden. Det synes jeg. Hvad skal vi have på? Skal vi have vores default tøj på lige nu? Det tror jeg, vi skal. Det er vist tid til, at vi ligner alien her. Den normale el. Lad os prøve at se her. Så har vi 100% hygiejne. Så skal vi lige have det lidt sjovt. Lad os prøve at se. Så kan vi lige hurtigt gå ind. Vi kan hurtigt gå ind her. Så tænder vi lige turn on her. Watch. Ja, det kan jeg kan se det med ryggen til, åbenbart. Interact, change channel. Rainbow Unicorn, det ser vi bare. Prøv at se, ja. Min mand har det helt sygt sjovt lige nu. Han har det helt vildt sjovt. Det eneste, der er lidt sjovere, det er, når vi lige om lidt holder en fest. Men så skal vi have partytøj på, faktisk. Det er med party. Og partytøj. Vi inviterer folk over til fest, og så skal de bare købe mine ting. Det er 100p. Det er 100p, mand. Sådan der, godt. Vi skal lige lukke her, fordi folk, de skal altså ikke ind i mit hus. De skal om i haven. Sådan der. I skal om i haven, venner. Lige om lidt er der party hos Elias her. Lad os se. Interact, throw party. Yes. Sådan der. Så har vi holdt en fest. Så skynder vi os lige om i haven her, fordi folk, de skal altså kommer der nogen nu? Folk skal købe, hvad jeg har herom, ikke? Så kan I lige købe, ikke? Jeg har tacos her, nu stiller mig herom. Ej, vi vil gerne åbne op for folk. De må gerne være herinde, det er fint. Der er fest hos Elias. Bare kom. Jeg siger, der er et dejligt fjernsynskanal her, ikke? Lad os prøve at se her. Nu inviterer vi folk ind. Så står jeg interact. Jeg kan tage en portion. Måske kan folk købe her. Det ved jeg ikke. Kommer der nogen? Er der overhovedet nogen, der vil med til fest, eller hvad? Spider-Man står derinde. Han er helt klar på det her. Er der ikke nogen, der vil med til fest, eller hvad? Ingen, der vil til fest. Ny party. Nå, okay. Der er folk hader mig. Der er ingen, der vil med til fest. Åh nej, hvorfor vil de ikke med til fest? De skal købe alle mine ting, altså. Ej, nej. De skal købe mine ting, venner.
Det har jeg altid sagt. Jeg har altid sagt, at de skal til fest hos Elton, og så købe alle hans ting. For filen også. Man bliver så ked af det, når de ikke vil med til fest. Ej, nej, nej, nej. Den er helt gal. Den er helt, helt, helt gal. For filen også, den er gal. Ej. Så vi skal holde en ny fest, eller hvad? Fro party? Det kan vi ikke. Folk hader mig. Det er vi slet ikke til fest herinde. Hvorfor er vi ikke til fest inde hos Elton? Jeg har kage og sådan noget. Nogen, der skriver noget. Ej. Folk, de skriver bare alt muligt. Alt muligt i chatten. Men der er slet ikke nogen, der vil til fest hos Elton. Det må godt gå hjem og blive lidt ked af. Jeg tror, vi skal have en rigtig ked af sang nu. Lad os se, vi skriver, vi spiller. Hold lige op med det der. Sluk lige den der. Turn off. Sådan der. Der er ikke nogen, der vil til fest. Så nu spiller vi en sørgelig sang. Sådan der. Nu mangler han bare at græde. Prøv at se, hvor trist han er. Ingen vil til fest hos Elton. Ingen. Kan man altså godt gå hen og blive rigtig, rigtig ked af, synes jeg. Rigtig ked af. Ja, det er så trist. Ingen vil til fest. Jeg tager lige mit nattøj på. Ingen vil til fest hos ham her. Ingen vil til fest hos ham her. Ingen. Det er så trist. Så trist. Skal vi ud og køre bil, eller hvad? Der er ingen, der er til fest. Så må vi ud og køre bil. Okay. Vil du til fest her? Vil du til fest? Skævede bror. Nu skal jeg ud. Så kører vi simpelthen. Nu kører vi et eller andet sted hen. Der må være nogle steder, vi kan komme hen, hvor vi kan lave ting og sager. Fordi folk gider åbenbart ikke have noget med mig at gøre herinde. Så nu gider jeg heller ikke noget med dem at gøre. Så ses vi bare herinde. Altså, så kører jeg videre her. Og hvad er det, der bare herovre? Jeg kan ikke se noget. Der er ikke lys på. Der er ikke nok lys på bilen, til jeg kan se, hvad der sker. Hvad er det her? Er det stranden, eller hvad? Hallo? Jeg er faktisk først der, ikke? Sådan der, jeg er først. Fint. Order food, tak. Jeg vil gerne have Ben's Chocolate Ice Cream. Den spiser jeg. Brug ketchup. Jeg markerer bare bilen foran den. Jeg elsker det. Jeg elsker det. Åh, nej. Nu sidder jeg bare her, indtil det bliver morgen. Sådan her. Nu sidder jeg, indtil det bliver morgen. Rigtig trist ved at sidde her. Sit. Det kan man ikke, eller hvad? Okay. Jeg står her, indtil det bliver morgen, til at røre af. Okay, jeg røger af. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke virker. Jeg har nok mærket noget. Jeg kan slet ikke komme på. Jesus Christ, man. Men vi er nok nødt til at vente, til det rent faktisk bliver lyst. Så prøver vi at holde en fest der. Skal vi tage hjem? Jeg tror bare, vi tager hjem her. Go to house. Og så venter vi simpelthen bare. Mens vi venter på, at det rent faktisk bliver morgen, så kunne jeg godt tænke mig, at vi fik noget mere lys. Jeg synes, gangen er så mørk. Så vi skal have nogle loftlamper her. En industrial ceiling lamp. Ja, vi skal have noget, der måske i virkeligheden giver mere lys faktisk. Og så matcher vores interiør en lille smule mere. Overtop. Der. Ej, det er faktisk meget, det er meget bedre. Vi skal også have nogle over spisebordet, ikke? Sådan der. Skal vi ikke have to? Det synes jeg. Lad os prøve at se. Det ville passe mig meget bedre, hvis den ikke roterede sammen med musen. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Okay, det tror jeg faktisk meget godt, det der. Vi kunne godt bruge en mere af dem. Lad os prøve at se, hvad for en var det, vi valgte. Kan man ikke slå det her fra? Det er faktisk voldsomt irriterende. Nå, det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Jeg ved ikke, hvad man gør, hvis det endelig var. Hvad var det for en, vi købte? Hallo? Hvorfor? Det var den der. Jeg kunne lige pludselig ikke se den. Så vi skal have noget mere lys, ikke? Vi skal også have noget lys over det her. Sådan der. Smukt. Vi kan også godt bruge noget over Spider-Man her. Der. Og noget over den anden Spider-Man. Smukt. Har vi nok lys her? Ja, vi mangler lidt over klaveret, ikke? Sådan der. Flot, flot, flot. Vi har noget ved TV'et. Vi har noget ved Comkeens-billedet, synes jeg. Toilettet har lys. Kontoret kunne godt lige klare lidt lys, ikke? Så har vi noget over der. Fedt. Vi skal også have noget udendørslys. Det er vi nødt til at have. Lad os prøve at se. Hvad kunne vi få? Classic Outdoor, den har vi. Den har vi nogen af. Jeg synes bare ikke rigtigt. Og hvad var det for net ud, jeg lige fik der? Ah, det kan være uden at væk nu. Men lad os prøve at se her.
Vi er nødt til at have noget mere lys ud omkring poolen. Kan vi ikke få noget, der er nede i poolen måske? Det ville være rigtig fedt, hvis vi kunne det. Eller sådan lidt rundt om her måske. Måske kan vi, lad os prøve rotate en gang. Vi kan have nogen der. Så er der lidt mere lys, ikke? Det er flot. Ellen er fan. Stor fan. Vi skal også have lidt herover, ikke? Kan vi ikke få en af dem her? Der. Og så har vi ikke flere penge. Nu skal vi så tjene nogle penge. Det vil hjælpe både, hvis folk de gider at komme ind i Ellens hus, ikke? Det vil altså være lækkert. Jeg skal lige prøve at se. Kan vi holde en ny fest nu? Det kan vi ikke. Ved du hvad? Så venter vi endnu en gang til at blive lys. Jeg tror, jeg lige at gå i seng med det nattøj på her og prøve at sove en gang. Det er meget bedre, der er så der er lys derinde nu, ikke? Altså, det er sindssygt lækkert, ikke? Så sover vi lige her. 100 p. Så sover vi bare. Det gør vi altså. Vi skal finde en måde at tjene penge rigtig godt på. Vi kunne for eksempel tage på arbejde som frisøren og så se, hvor højt op vi kunne komme. You've got some new bills to pay. Hallo, jeg har ikke nogen regninger. Jeg har ikke købt noget. Jeg har betalt min lamper kontant. Jeg skal ikke betale noget. Det er garanteret møj dyrt at bo i det her hus. Møj dyrt. Så kommer en løbende halvnøgen der. Okay. Næ, jeg vil ikke til fest. I kan rende mig. 1154 penge. Hallo. Jeg skal lige på arbejde, tror jeg. Jeg tager lige på arbejde. Ja. Jeg er ikke unemployed. Jeg er... Hvad var det, jeg var? Jeg var frisør. Og woodcutter. Det ser også sjovt ud. Det har jeg aldrig prøvet. Det kan være, jeg skifter... Ved du hvad? Jeg skifter lige branche her. Jeg er woodcutter. Det har jeg altid sagt. Så det vil jeg helt vildt gerne være. Vi skifter branche nu. Det er også... Det er så ydre at være... frisør i det her spil nu. Det er nu, at der skal hakkes og pusses træer, jeg ved ikke hvad. Det bliver vi altså glade for længden, tror jeg. Om ikke andet, så stiger vores forbrug af skovmandskjorter med 100%, og det synes jeg faktisk også er rigtig smukt. Det er måske en af de smukkeste ting, der kan ske. Bare se her. Nej, jeg vil ikke til fest. Du kan rende mig. Du vil ikke til min fest, så vil jeg ikke til din fest. Jeg er lidt ked af, at jeg har det her tøj på. Jeg vil gerne have mit overskæg på. Det matcher sådan lidt bedre, synes jeg. Nå, hvordan gør vi så? Chop. Chopping. Ja. Lad os lige se at få det her frem. Lad os lige få det frem en gang, ikke? Vi er jo faktisk på arbejde, ikke? Kan vi ramme den her? Ja, det kan vi sagtens. Fedt, mand. Så er spørgsmålet. Hvad vi helt præcis skal her? Increase earnings, det er jo lige mig. 300 Robux. Så bliver en excellent employee, ved du hvad, jeg skal ikke betale mig for det, du skal bare give mig flere penge. Sådan der, så fik vi allerede penge der. Det kan jeg godt sige, at det her, det bliver vi sindssygt gode til, ikke? Det kan jeg godt lide. Det er lige mig. Det er lige mig, det her. Det gør jeg. Ro på, venner. Det er det, den klarer Ellen. Ingen kvaler. Ellen, han hakker træer. Det har jeg altid sagt. Vi har tjent $16. Der er lidt langt op til de 1100 moneter, som jeg åbenbart skal betale i husleje. Her gik jeg og betalte mit hus kontant. Der mistede jeg så forbindelsen til serveren. Det er rigtig dejligt. Der er intet, jeg hellere vil, end at miste forbindelsen til serveren. Så der må vi jo bare lige lave et relog. Så er jeg simpelthen inde i spillet igen, og nu er det åbenbart nat igen. Men jeg har fået skiftet til mit skovhuggertøj her, ikke? Det synes jeg. Prøv at se her. Det er så smukt. Jeg ved ikke rigtig, hvor sikkert det er at rende rundt som skovhugger her sådan midt om natten. Men altså, vi skal jo tjene nogle monetas, ikke? Sådan der. Der var allerede 16 der. Så skal vi starte forfra. Det ved du, det gider jeg simpelthen ikke. End shift. Ja, $16. Ved du, det? Så tager jeg på arbejde som frisør i stedet for. Skal bare se her. Det er også meget bedre til... Altså, prøv at sige min overskæg. Min overskæg, det er så fint. Altså, det skriger bare frisør, altså. Det gør det. Det vil bare sige. Det synes jeg. Der er heller ikke noget smukkere i den her verden, end kunne give en skaldet mand i en grøn afro, altså. Det synes jeg er sindssygt flot. Sådan der. Jeg er klar. Det er dig her, okay. Du vil gerne være blond og have curly hair, okay. Gør vi sådan her. Curly. Lad os se en gang. Du har noget curly hår der, ikke? Og så vil du gerne være blond, siger du. Værsgo. Bumme, lumme, så er du afsted. Hvad skal du have? Du skal have langt hår. Sådan der. Langt. Og så skal du have det sort. Værsgo, så ligner du en kæmpe klovn. Tillykke med det. Bare du betaler, ingen kvaler, så er vi glade. Lad os se, hvad med dig? Du vil gerne have
Rottehaler? Er det, vi hedder? Ah, det ved jeg ikke helt. Nå, men det fik du. Det blev du glad for. Det blev du glad for. Du skal have gråt headband. Okay, kan du ikke? Ja, det klæder dig så slet ikke. Det er jeg ked af. Det klæder dig ikke. Det var da præcis det, du bad om. Du vil gerne have langt hår, med, som har rød farve, ikke? Ja, det... Jeg ved ikke, hvorfor de er så møghamrende vilde med den her frisyr. Jeg forstår det ikke. Den er åbenbart endelig nu. Du vil gerne have grønt hår, og så skal det være sideswept. Det, ved du hvad, det er sindssygt fræk. Det får du. Sådan der. Så er du sagde, med, så er du Jacksepticeye. Flot, flot, må man sige. Flot fyr. Og $73. Vi skal virkelig tjene noget mere nu. Sideswept, okay. Nu bliver vi bare ved med at arbejde, indtil vi har tjent pengene, ikke? Vi skal have 1100 monetas. Jesus Christ, man. Du skal have en rød der, ikke? Godt. Det må vi bare blive ved. Jeg prøver bare at køre dem her igennem, og så se, hvad der sker. Altså, vi skal have nogle penge. Så blev vi satan i med level op her. Eller vi blev forfremmet i hvert fald. Jeg vil ikke til nogen fest. I vil ikke til min fest, så vil jeg heller ikke til jeres fest. Jeg lige ser, hvor meget vi tjener nu sideswept her på den her. Mhm. Og den skal være sort. Sådan der. Ja. En shift, så har vi tjent $208. Hvad det her? Så har vi snart råd til at betale vores regninger. Det tror jeg, så bliver vi jo sindssygt glade for. Pay bills. Nå, vi kan selvfølgelig købe noget her, ikke? Ved du hvad? Ingen kvaler. Alien betaler. Sådan der. Pay bills. Sådan der. Ved du hvad? Så tager vi lige til huset, ikke? Fordi min mand, han er sindssygt ked af det. Nu er det på tide, at vi rent faktisk prøver at få åbnet vores hus op for en fest. Synes jeg, fordi ja, det ville være så dejligt, hvis vi kunne tjene nogle penge på det der. Throw party, sådan der. Alle sammen, I er invited. Skal jeg over til Ellens hus, ikke? Altså, jeg har partytøj på det hele. Skal vi se? Der er ingen, der vil til fest hos Ellen, åbenbart. Jeg synes, satan i med. Jeg har ikke noget positivt at sige om de folk, der spiller det her. Watch. Min mand keder sig, ikke? Han elsker det der. Det er det bedste, han ved. Prøv at se. Man se. Der vil starte. Og han står bare. Hey, helt vildt med det. Prøv at se. Han lapper det i sig derovre. Skal jeg kigge lige for, det vibrerer af glæde, altså. For fint også. Jamen altså. Hvis der ikke snart kommer nogen, så går jeg ud og spiser de tacos, som jeg har lavet, folk skal købe. Ved du hvad? Det tror jeg gør. Så kan de sætte ned med randen og hop. Det kan de altså. Så kan I randen og hop, alle jer. Nu spiser jeg selv mine tacos. Siger det bare. I gider ikke købe dem, altså. Hold da op, den inhalerede han den der, for filen da også. Det blev jeg så glad for. Så går vi hygiejne, ikke? Jeg skal lige slukke for det der, det er forfærdeligt at høre på. Turn off, ikke? Så går vi lige ud, så tager vi lige bad med tøj på. Skal vi skifte badetøj? Vi kan ikke skifte. Okay. Vi kan ikke skifte. Nej. Okay. Jamen, så kan det også bare være lige meget. Altså, så gider det slet ikke. Det gider slet ikke, det der. Nej, det kan da være lige meget. Så skal vi se her. Nu skal vi have noget energi, ikke? Vi sover lige. Sleep. Godt. Det, jeg burde gøre, for at folk kom til min fest, det var, hvis jeg går ind og ændrer mine Roblox-settings, sådan så at jer derude, dem der måtte spille det lige nu, kan joine mig. Det gør jeg altså lige. Fordi der er ikke nogen, der vil til fest hos mig. Men hvis jeg åbner op for, at folk kan komme til fest hos mig, så er der en chance for det. Det vil altså være fedt. Sådan det er. Nu er den altså sat til, at alle kan joine mig. Så er spørgsmålet, om der er nogen, der joiner mig. Det må vi lige prøve at se. Jeg er en vej. Nå, ved du hvad? Jeg holder fest herovre, faktisk. Jeg vil gerne have, at folk kommer til fest herovre, tak. Throw party. Det kan vi ikke. Nå. Okay. Jamen, tak for det. Tak for det, siger jeg bare. Ingen vil til fest hos mig. Alle andre vil til fest alle andre steder. Kan vi tage til ham deres fest? Sindssygt dårlig stil, altså. Prøv, jeg har faktisk pool og sådan noget, ikke? Åh, yeah. Jeg har købt mig en rockguitar her. Det er ikke, fordi den kan spille noget andet end den der. Det er det samme sang, okay? Jeg tænker, jeg kan lokke folk til at komme ind. Okay, det kunne jeg så ikke. Jeg stoppede i stedet for. God freaking dammit. Vi plejer Amigo. Kom så op, vi spiller Amigo, mand. Nu skal folk bare komme ind. Nu bliver det for vildt, altså. Kom ind til Alien. Kom ind og køb min tacos. Kom og køb min tacos. Se min Spider-Man-malerier. Det bliver jeg glad for.
Og der er ingen, der gider. Der er ingen, der gider at komme til fest hos mig. Hvad er det for nogen? Jeg har endda åbnet op, så folk kan komme ind. Den her CHR 200 CHR kunne godt være en, der fulgte mig herind. I don't know. Vi kan ikke holde en fest endnu. God freaking damn it. Vi skal altså have nogen, der køber de der tacos, mand. Kom nu. Okay, jeg prøver at lave et nyt party nu. Er der nogen, der vil til fest hos Alien? Er der det? Sikkert ikke, men jeg har købt trommer. Det bliver en fed fest. Sådan der, play funky. Sådan der, prøv at se, jeg har købt trommer. Åh, oh, yeah. Det bliver jeg altså glad for. Er der ikke nogen, der til fest hos mig, mand? Jeg spiller trommer. Det er mega fedt, at komme nu til fest hos mig, mand. Ingen vil til fest. Der er ingen, der gider at komme og købe min tacos og komme til fest. Det er altså kedeligt, det der nummer der. Kan jeg ikke spille det andet nummer el? Det er mega kedeligt. Er der ikke nogen gode numre, eller hvad? Dramatisk. Ja, men det er altså ikke særlig godt til, det der. Det sagde jeg nemlig noget kedeligt fidel i hud, det der. Hvad med den fest hos mig? Hallo, seriøst? Nu kommer du herover. Nu kommer du til fest. Sådan, der er fest herover, hamster. Hamster holy. Jeg hammer bare løs, indtil der er nogen, der lukker op. Prøv her. Prøv her, der er fest. Der er fest, hamster. Hamster. Kom lige over og kom til fest. Goddag. Goddag. Åh, du har tacos. Er der... Prøv her herovre. Der er fest over hos mig. Nu er jeg banket på. Rigtig pænt, ikke? Så kan du godt komme herover, ikke? Det vil være det vil klæde, synes jeg. At komme til fest herover. Så står hun bare derovre med sin tacos. Ja, tacos herovre, du kan købe. Det er meget bedre end dem, du laver. Meget bedre. Det er meget, meget bedre. Har vi haft den der hele tiden? Det kan godt være, vi har fået en ny en her. Så er det der, mand. Ellers, du skal bare give en gas. Mega meget gas, altså. Fedt, mand. Oh, yeah. Kommer hun ind nu, eller hvad? Ej, hun gider ikke. Og filen der også. Jamen altså. Folk, de gider ikke. Simon Dam. Jeg kunne godt være, han er fan. Simon, kom lige og køb min tacos. Hvad så, mand? Så er fest, dreng. Hallo, kom lige ind, ikke? Hvad så, mand? Simon og Chris. Fedt, mand. Kom lige over og køb min tacos. Kom og køb min tacos. Åh, den der, mand. Prøv at se herover. Så kan I. Fedt, mand. Yes. Hello. Goddag, Simon. Goddag, Chris. Kunne I tænke jer at købe nogle tacos? Nu stiller jeg mig lige herom. Goddag. Jeg er ikke hostet eller spørge på dem. Vil du købe dem? Vil du købe dem, Chris? Jeg ved ikke, hvordan man gør. Fedt, mand. Stor fan. Cool house bliver skrevet. Jeg ved ikke, hvordan man køber den her dreng. Kan I købe dem her, eller hvad? Nej. Hvordan? Yes! Vi fik $5 fra Chris! Åh, Chris er en gutter, mand. Yay! Fedt, mand. Sådan. Det virker. Så skal vi... Drengen, jeg laver lige noget mere mad. Hvad kunne tænke jer? Mælk? Det laver jeg. Jeg er helt vildt kompliceret i ellers verden, åbenbart. Lad os se her. Take ingredients. Ej, ved du hvad? Hvad kunne vi lave? Vi laver lige noget chili. Ved du hvad? Dreng, kunne I ikke spise noget chili? Det tror jeg altså nok, I kunne, ikke? Så jeg går lige klar til noget chili her. Præcis. Simon, han står og hopper lidt. Du har en lille fin ule på skulderen. Det er rigtig hyggesomt, ikke? Nu skal jeg se, dreng. Nu går jeg lige over og laver den her chili til, ikke? Det bliver jeg altså sindssygt glad for. Jeg skal nok lade være med at hoste i maden. Ja. Og jeg har lige friseret mig, så skægget ryger ikke ned. Lad os prøve at se her. Ej, skæg. Mit skæg. I får ikke skæg i maden. Jeg siger det bare. Det gør I ikke. Nej, det gør I ikke. Nej. Det kan jeg love jer for. Det gør I ikke. Super big fan. Tak Simon. Very nice. Jeg er lige gammel med noget chili til jer. Det bliver jeg altså glad for. Det bliver jeg sindssygt glad for, mand. Jeg bare siger, jeg er stor fan, mand. Det boy. Jeg er lige... Dreng, ro på, mand. Der kommer Simon og Chris. Eller Christian, Christoffer, hvad du hedder. Der kommer chili nu. Det bliver dejligt, ikke? Prøv at se, jeg står lige og
og putter samme ske, som jeg har smagt på chili ned i. Det bliver jeg glad for. Ingenting. Skægget renser fra baciller, så den er fin. Den er god. Det skal jeg ikke tage af. Sådan der, drenge. Ikke? Prøv at se. Så går jeg lige ud med chilien herude, ikke? I min restaurante. Herude i min restaurante. Ikke? Altså, det er fræk, du. Ikke? Det er fræk. Place chili, mand. Prøv at se, mand. Jeg skal også lige have noget chili. Ikke? Jeg skal lige have noget chili her. Energy. Jeg tager lige noget chili. Ikke? Take portion. Ikke? Prøv at se her, Chris. Den her. Den er bare lækker i mouse, ikke? Kunne du tage den ud og betale? Det kunne han sikkert. Det er også fint. Så er det, dreng. Det er mega fedt, at vi nu ved, det virker. Nu skal vi... Jeg tænker, at i næste afsnit, hvis de gerne vil se mere af det her, så kunne vi måske, hvad det hedder, prøve at lave en... Gør det her område sådan decideret restaurantagtigt. You just received $100. Holy moly, man. Vi fik $100, man. Yay, $100, man. Tak, Simon. Ej. Så næste gang, der laver vi en... Prøv at bygge en rigtig fed restaurant, hvis I kunne tænke jer at se det. Sådan her ved min baghave. Det håber jeg vel. Ellers er ikke spændende at sige, like hvis I kunne lide det. Dislike hvis I ikke kunne lide det. Og så ses vi forhåbentlig i næste afsnit. Husk at skrive jeres bud på, hvordan restauranten kunne se ud nede i kommentarerne. Vi ses, venner. Hej, hej.